og jeg er i receptionen. Og mit job består i at tage imod folk, når de kommer ind. Sørge for, at de føler sig trygge her, og kan føle, at vi giver omsorg og lytter, hvad folk de har af behov og ønsker. Der er mange, der ikke bryder sig om at komme til tandlægen, så mit job består i at skabe ro ved folk, inden de skal ind til en behandling. Jeg er nok god til at læse folk, og om de har lyst til at snakke. Andre sætter sig jo bare med avisen og åbner ikke op for noget tale, men andre vil gerne lige sidde og snakke, inden de skal ind. Vi gør meget i, at folk de er involveret i økonomien, og at man skal selvfølgelig lave en behandling, der passer til folks økonomi. Og hver gang man går herfra, får man et overslag på, hvad næste behandling vil koste, så der ikke er nogen overraskelser, så man altid er forberedt på, hvad det vil koste, når man går herfra. Jeg synes, det er rart, når folk de kommer tilbage, og man kan høre og mærke på dem, at de har haft en god og rar oplevelse her. Mange kommer og er nervøse, og efter nogle gange, de har været her, kan man mærke, at de er meget mere afslappede og føler sig trygge ved at komme her.